Det er rigtig godt fanget. Men også det der med, at Tintin er den, der kigger. Vi kigger jo faktisk med Tintin. En glødende Tintin-fan har fundet frem til en udstilling med erotisk Tintin-kunst. De her har jeg aldrig set, de fire der. Chokerende for nogen, men ikke for Inger Juler Bajon. Byrummet er fyldt af erotiske reklamer. Det er jo pum, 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 pum. Nu issæsonen kommer i gang, så kan I selv lægge mærke til det. Så det der, det synes jeg nærmest er uskyldigt i sammenligning med. I anledning af kunstneren Ole Albers 70 år, er størstedelen af hans værker til en værdi af over 30 millioner kroner samlet på udstillingen i Otterup Geværfabrik. De er jo fuldstændig ubetalelige nu. Det er godt nok overvældende at se ud over 50, mere end 50 års arbejde. Og hvis der er nogen, der tænker, kan man bare sådan bruge Tintin, så er svaret efter 12 års kamp, ja, det kan man. Over 12 år må jeg sige, det var en oplevelse. Ole Albert har nu fået grønt lys fra de belgiske domstole. Vi står alle sammen på skuldrene af fortiden, og jeg misbruger ikke nogens kunst. Jeg bruger nogle ingredienser fra en anden kunstner. Og bruger dem i mine billeder af nogle nye eventyr, det har jeg jo faktisk dom for. Det var faktisk, hvad dommeren nåede frem til. Ingen ville kunne tage fejl af, hvad jeg laver, og hvad R.C. lavede. På en eller anden måde er der så uskyldigt. Der er så uskyldigt over det. Det er så en stor pointe, faktisk. I Ole Albers billeder står Tintin for det rene og uskyldige. Det er jo en menneskeskabt symbol på renhed. Det er jo det, vi gerne vil have stillet foran os. Et idol, der er rent og pænt. Aldrig sætter en fod forkert. Hvad er det så, man får ud af at koble det sammen med kvinder? Det er jo fantastisk at tage den her renhed, som vi godt kan lide, og så sætte det op mod det, jeg synes er det virkelige liv, ikke? Som er meget mere komplekst og meget mere sammensat af lyster og skønhed osv. Og selvom Ole Albert ikke har nogen forbindelse til Nordfyn, faldt han pladask for Otterup Geværfabriks bygning som udstillingssted. Rå og flot, som matcher utroligt mit sådan lidt mere patentlige maleri. Ikke? At vi har nogle fantastiske lokaliteter til det, og så er det med til at underbygge den her historie, vi gerne fortæller om, at Nordfyn gør noget ved kunsten. Altså der er det der med, at man synes, det er meget sjovt, men erotisk, men så er der også det er så godt malet. Den der du, hvor Kristus sidder ved. Altså prøv lige at se, hvordan den er malet med folder og med skygger og det hele. Så selve hans måde at gøre det på, det er meget fantastisk, synes jeg. Hvis man kender sin historie og sine evangelier, så ved vi jo udmærket godt, at der kommer en skø ind på et tidspunkt, hvor de har et af de sidste måltider, og de vil jage hende ud, og Jesus siger, lad hende blive. Hun har gjort større ting for mig, end nogen kan. Jeg synes, det er godt fundet på at male en temmelig afklædt kvinde ind i det der univers. Ole Albert bliver aldrig træt af Tintin. Faktisk skal vi forvente endnu flere erotiske Tintin-motiver i fremtiden. Jamen, han er blevet mit talerør, ligesom Høst malede sin bondegård igen og igen. Det var hans sprog, ikke? Ligesom Egil Jacobsen malede masker, det var hans sprog. Hvis jeg havde andre måder, så ville jeg skrive bøger eller sådan noget. Det gør jeg ikke. Jeg maler de billeder, jeg maler. For der har jeg fundet en vej til at formulere mig. Hvis nu man aldrig har læst Tintin, så man ser dine billeder, så kan det være, man tænker, det skal jeg hjem og læse. Ja. Og så har man en god aften.